Jeg er byens lyde klokken 3 lørdag morgen. Et skud i horisonten og endeløse sirener. Drukhæse stemmers skrig. Berusende kys på vej op ad trappeopgangen til en morgen i selskab med kropsvæsker udvekslet på forvredne laner. Jeg er smøger, der ryges på tværs af barer og caféer på gaden, bummet fra en fremmed til festen over for valget om, man burde snakke med den smukke pige. Den, der bliver delt mellem nøgne kroppe og damp på vinduer. Jeg er tv'et, der sidder som fluen på væggen, der pumper holdninger ud i dine børn, fortæller dig, at en bombe er gået af i et valgfrit land, at en Mandela er gået bort, at en amerikansk knægt er gået amok med en fuldautomatisk AA-12 og har fyldt 21 unger med bly. Jeg er drømmen om den store skærm. Jeg er dopamin i din og heroin i hans. Jeg er den 18-årige digter, der skribler manisk til klokken runder morgensol. Jeg er den, der sparer op til rejser. Dem, der kører til endestationen hver dag. Jeg er hende, der planter blomster på altanen, og ham, der river dem op ved roden. De, der tæver løs på hinanden. Dem, der sælger deres drømme for bare en bid til. Parret, der knipper som kaniner, og dem, der lever gennem deres unger. Jeg er dem, der drikker til de intet kan føle og alt kan glemme. Dem, der løber til de kollapser. Dem, der spiser til de brækker sig. Ham, der kysser en ny godnat hver aften, blot for at glemme hende, han helst vil kysse godmorgen. Jeg er alt, og jeg er ingens. Jeg er i dig i dine drømme. Jeg er aldrig helt til stede.